Hej, det er jeg, Jeppe fra Tænkbjerg Massage I dag vil jeg fortælle lidt om massagemetoden Tuina. Hvorfor det gives og hvordan det anvendes. Tuina massage er en traditionel kinesisk medicinsk massagepraksis, der involverer forskellige manuelle teknikker som tryk, strækninger og gnidninger. Formålet er at harmonisere kroppens energiflows, lindre spændinger og fremme helbredelse. Tuina kan bruges til at behandle en række sundhedsproblemer og forbedre generelt velvære. Tuinara har en lang historie og er en integreret del af kinesisk medicin. Den kan spores tilbage til det gamle Kina, hvor den blev dokumenteret i klassiske medicinske tekster som den gule kejser og den indre medicin. Metoden blev yderligere udviklet og formaliseret gennem årtusinderne og blev en del af det kinesiske medicinske system. Moderne tun-terapeuter trækker på denne tradition og anvender teknikker, der er tilpasset nutidens sundhedsbehov. Turinare er altså en del af traditionel kinesisk medicin, også kendt som TCM. Det er en holistisk praksis, der indgår som en terapeutisk komponent, sammen med akupunktur, urtemedicin, kostjustering og qigong. I kinesisk medicin betragtes tuina som en metode til at regulere qi, altså energi og blodgennemstrømning, hvilket anses for at være skal vi sige, afgørende for opretholdelse af sundhed og forebyggelse af sygdom. Tuinara praktiseres i dag både i Kina og internationalt og betragtes som en effektiv terapeutisk praksis med bred anvendelse. Tuinara-teknikker indgår i Tingbjerg sundhedsuddannelser til massør, zoneterapeut og akupunktør. Vil du lære mere, så husk at tilmelde dig skolens nyhedsbrev og følg alle skolens sociale medier. Så vil du løbende modtage gratis lektioner, artikler, quizzer og podcast. Tingbjerg Sundhedsuddannelser er en åben kilde for alle, der vil vide mere om komplementære behandlingsmetoder. Tak for i dag.